Historien om vikingernes Jelling. Vi troede egentlig, vi kendte den så godt. Nemlig historien om Gorm den Gamle, der satte en runesten over sin dronning Tyra, blev begravet på hedensk vis i Nordhøjen, og siden flyttede til en kristen grav under en trækirke af sin søn, den mægtige kong Harald. Ham, der gjorde danerne kristne, anlagde Sydhøjen og Nordens største skibssætning, og rejste den store runesten mellem de to høje. Altså, at Jelling simpelthen var historien om et storslået gravmonument, her lidt væk fra den jyske østkyst og tæt på Hærvejen. Men de sidste 10 års udgravninger i Jelling har både givet nye svar og endnu flere spørgsmål. Hvad skete der egentlig i Jelling i en meget kort periode på ca. 30 år i 900-tallet? Ja, en del af svaret på det spørgsmål begynder i 2006, hvor arkeologer fra Vejle Museum finder resterne af nogle stolper tæt på Sydhøjen. Det fund blev nemlig startskuddet på det store Jelling-projekt med Nationalmuseet, Vejle Museum og Aarhus Universitet som centrale deltagere. Anne Pedersen her er seniorforsker ved Nationalmuseet og leder af Jelling-projektet. Og hun var hurtigt klar over, at fundet af stolperne kunne ændre historien om Jelling. Altså i første omgang så rejser det spørgsmålet, om det er den kongsgård, man har let efter så længe. Svend Aggesen omkring 1185, han skriver, at kong Harald Blåtands forældre ligger begravet tæt ved kongens gård i Jelling. Kan det tolkes som en kongsgård, eller er det noget helt andet? Ja, sporene af stolperne viser sig at være noget helt andet. Faktisk en del af et gigantisk palisadeværk, der i slutningen af 900-tallet indhegnede et areal svarende til 12 fodboldbaner, og som i dag er markeret med hvide stolper. Men nu foregriber vi historien og det arkeologiske puslespil. I 2010 finder forskerne spor af 3 stort set ens bygninger tæt på Nordhøjen. Og det står ret hurtigt klart, at bygningerne kan dateres til slutningen af 900-tallet, og altså er samtidig med højene og runestenene. Men hvad har de været brugt til? Det er et rigtig godt spørgsmål. Vi kan se husenes form, vi kan se, hvordan rumfordelingen var, men vi har meget få spor af, at der foregik noget i dem. Der er hverken fundet spor af værksteder eller ildsteder i bygningerne, og stort set ingen genstande. Så måske er det nogle bygninger, som har med palisaden, med aktiviteterne inden for palisaden at gøre, med en bestemt begivenhed, snarere end det er egentlig bolighuse eller landbrugshuse. Ja, mystikken breder sig. Hvad var Jelling egentlig for et sted her i anden halvdel af 900-tallet? Og stod i husene, palisaden, runestenene og højene her overhovedet samtidig? Svaret på det spørgsmål kommer i 2012, hvor arkeologerne får tømt den lille smededam og finder lidt af en sensation. Vi finder det allerførste spor af træ. Tidligere der har vi palisadens stolpe spor, men det er ikke det samme som at have tømmeret i hånden. Det vi ser i 2012, det er det aller øverste af egestolper. Kort efter finder arkeologerne flere stolper og endda store planker fra palisaden. En kulstof 14 datering og senere en åreringsdatering af det massive egetræ viser, at det med sikkerhed er fra vikingetiden. Ja, faktisk er vinduet så smalt som år 958 til år 985. Og dermed står det egentlig allerede klart, at historien om Jelling i slutningen af 900-tallet skal skrives om. Det giver os et indtryk af, at vi har, for uden selve monumenterne, højene, runestenene, så har vi nu pludselig en monumental plads, et indhegnet område, et defineret rum for sandsynligvis handlinger af en eller anden speciel karakter. Palisaden er så massiv, at den må have overrasket folk. Den må have gjort dem små i det. Det må have været virkelig imponerende at komme herhen. Og det har givet en markant skillelinje mellem, så at sige, dem, der var udenfor, og dem, der var indenfor og med i det. Med i det her særlige, der foregik. Og med det kommer vel så også gisningen om, hvad er det så, der er foregået indenfor? Det er det, vi overvejer. Hvad er det, der kunne være foregået indenfor?
Skulle man forestille sig, at det her det er en stor plads, et stort forum, lavet til nogle bestemte begivenheder. Dem, der deltog i det, det har måske været folk fra hele kongens interesseområde, som skulle mødes her i Jelling, høre budskaberne, nemlig at nu var danerne kristne, nu havde kong Harald vundet sig hele Danmark. Og dem, der var der, de har måske skulle være enige, stemme overens, måske hylde kongen. Så det, vi har, det er altså en stor plads for kongemagten. Den nye historie om Jelling på Harald Blåtands tid bliver nu formidlet gennem storslåede audiovisuelle og interaktive fortællinger her på museet Kongernes Jelling. Værsgo velkommen til Jarlung des Konunger og kunne vikinger. Så det svar min sætter, så har vi gjort gode færdinger. Herfar du at komme og fund hende Miklu vikingakonunga, Gorms hins gamla og Haralds blatanar. Velkommen til Danmark, velkommen til Jarlungis med Tumblum og Konungarigium. Bevæger man sig mod toppen af Nordhøjen, får man i dag et fantastisk overblik over hele det 12,5 hektar store område, som palisaden har indrammet i sidste halvdel af 900-tallet. Her på toppen, nøjagtigt oven på det tomme gravkammer, der blev fundet i 1820, står man præcis midt i det store palisadeanlæg. Det vi ser herfra, det er en markering af palisadeforløbet. En meget stor rombe, 360 meter cirka på hver led, og så med meget markerede hjørner. Og det sjove er, her hvor vi står, det er midt i. Diagonalerne mellem hjørnerne, de skærer hinanden midt i her. Og de skærer hinanden i rette vinkler. Så det hele er nøje udmålt efter den tids bedste ingeniørkunst. Og ingeniøren bag det hele, ja, det har utvivlsomt været Harald Blåtand. Det er svært at forestille sig, at det ikke er kongen, der stod bag. Og man kan næsten se kongens storværker, ringborgene, den store bro her 10 km syd for Jelling, Jellingkomplekset, som det materielle, det fysiske udtryk for, at han vandt sig hele Danmark. Det lykkedes ham at sætte genkendelig monumental arkitektur på tværs af landet. Jeg tror, at det har været vigtigt i den her periode. En kongemagt, der ville gennemføre store ting og præsentere sig som en konge på linje med nabolandenes herskere. Jo, det har været vigtigt at synliggøre, at det her, det er kongemagten, og kongemagten kan så meget. Det storslåede bygningskompleks i Jelling havde en meget kort levetid. Så meget er forskerne sikre på. Blot cirka 30 år stod det her midt i Harald Blåtands rige. Men så sker der et eller andet. Der sker sådan set det, at den forsvinder. Der er ikke brug for den mere. Vi kan se, at lige her mod nord, der bliver opført en bygning på tværs af palisadelinjen. Og så er det jo naturligt givet, at så har palisaden ikke stået der mere. Så det forsvinder lige så stille i tråd med andre af Harald Blåtands byggerier, der ikke har lang levetid. Fund af trækul i stolpehuller og bygninger tyder på, at palisaden brænder ned. Men hvorfor den gør det, er fortsat en gåde. Vi kan ikke afgøre, om det er brændt ned som en slags fjendtlig handling, eller det er brændt ned for at fjerne de sidste dele af et anlæg, man egentlig ikke har brug for. Men hvorfor vil man bygge et så kæmpe anlæg for at brænde ned 30 år efter? Jamen, jeg tror, det har været et anlæg, man skulle bruge i et bestemt tidsrum. Og efterkommerne, de har kunnet udnytte den platform, der blev skabt, men de har ikke haft brug for at vise deres magt, deres interesser på helt samme måde. Og så bliver det egentlig en forældet udtryksform. Ja, den forældede udtryksform forsvinder. Og så alligevel ikke. For det hårde arkæologiske benarbejde giver os stadig den dag i dag ny viden om de brikker, der udgør det vanskelige kongelige puslespil i Jelling i 900-tallet.